Uha, nej, det er faktisk ikke så godt lige nu. Jeg er lige i gang med noget meget vigtigt. Du kan lige vente lidt, måske. Ja, det må du undskylde. Det var lige... Mener sygeplejersken, at hun har eneret på patienten, og kommer bioanalytikeren altid ubelejligt? Og hvorfor tager det egentlig så lang tid med de prøvesvar? Hej! Nu skal vi ud og træne. Skal vi ikke det? Kom nu med. Og en lille hop. Ja, okay. Kom nu med mig. Åh, nu igen! Louise! Hvorfor går fysioterapeuten altid med patienten, når du skal bruge den? Ja, det er også forstået. Nå. Ja, så. Hvem har vi her? Ja, tak. 138 over 70. Puls. 88. Ja, det er fint. Cerebration. 92. Mener lægerne, at de er bedre end alle andre, også patienten? Hvorfor tager det egentlig så lang tid for en radiograf bare at få taget det billede? Og hvad laver en ergoterapeut egentlig? Jamen, jeg skal have taget dit blodprøve. Mm. Jamen, ja, men det kan du ikke i højre arm, så du skal herover for at tage den, simpelthen, ja. Nå, og hvorfor kan jeg så gøre det i højre arm, det ser da fint ud? Jamen, hun har fået fjernet lymfeknuder, så det må man ikke, simpelthen. Nej, det er så godt klar over, men det er der jo ikke nogen, der har fortalt mig. Jamen, det har jeg da sagt til dig. Det tror jeg da, ja. Nej, det er jeg ikke sikker på. Så husk, vi arbejder altid med borgeren i centrum. Ja, og hvis du så kunne tænke dig at prøve at arbejde sammen med andre professioner om et patient- og borgerforløb, jamen så kan vi jo inden for Intertværs give muligheden for, at du kan arbejde sammen med mediciner, bioanalytikere, sygeplejersker, radiografer, fysioterapeuter, ergoterapeuter, ernæring og sundhed, diætister blandt mange andre flere. Og hvis du vil lære af, med og om hinanden, så kom med til Intertværs.